Hej, jeg hedder Mark, og jeg kommer fra en efterskole i Danmark, der hedder Alterna. På Alterna der beskæftiger vi os meget med, hvordan man når ud til mennesker, hvordan man taler med mennesker. Vi beskæftiger os meget med at rejse og møde andre kulturer, og hvordan vi sådan generelt lever sådan, at andre lykkes, som også har været Alternas motto gennem rigtig mange år. Det vi så har gjort, det er, at vi er 20 elever, der er 3 hold på Alterna. Et til Afrika, et til Sydøstasien og et til Sydamerika. Og der er så 20 elever på hvert hold. Jeg har så været med på Sydamerika-holdet i år, hvor vi har rejst 6 uger til Sydamerika sammen med vores 4 lærere. I Sydamerika, der har vi oplevet andre kulturer helt på tæt hånd, og hvordan at vi har mødt nogle af verdens fattigste i nogle af de fattigste områder i Bolivia blandt andet. Christian, you acting quick to spitting. I ain't writing you no mediocre past pimping. This is art that don't have a religion. They try to pigeonhole me, say I'm too holy to show face. I don't come around cause y'all just wanna see my own. I Sydamerika, der har vi oplevet, hvordan hele det her med livet, det kommer helt tæt på. Og hvordan det er at leve i de her områder, hvordan det er at være menneske i de her områder, hvor folk virkelig ikke har noget i nærheden af, hvad vi vil kalde dansk standard. Nogle af de vildeste oplevelser har vi haft blandt de fattigste, og hvor vi også har mad ud til blandt andet til en indianerstamme i Paraguay. Udover det, så har vi været i fængsler, og vi har været på skoler, vi har været på børnehjem, og blandt andet også et hospital for brændte børn. På hospitalet for de brændte børn, det var nok en af de vildeste oplevelser, vi overhovedet havde. Det var så vanvittigt at se de her børn og møde de her børn, som virkelig havde mistet alt. Der var blandt andet en dreng, som havde mistet sin far i en brand fra deres gasovn, og han blødte ud af øret og var brændt over hele ryggen og hele kroppen. Det var bare så vildt at møde de her børn. Det som vi gør på Alterna, det er, at vi lærer meget kommunikation gennem dans og drama. Så det var så vildt bare at kunne få lov til at opmuntre dem gennem noget så simpelt som dans og drama. Og bare kunne give dem noget af vores glæde og af det, som vi kan give dem. Det var en helt utrolig oplevelse. Så hvis du er frisk på at få nogle nye perspektiver på livet, få nogle nye perspektiver på, hvad det vil sige at være menneske i den her verden. Fordi da vi var dernede, så føltes Danmark bare som en drøm, en god drøm, som man ligesom var vågnet op fra. Så hvis du er frisk på det, og du er frisk på at tage udfordringen op, og prøve at udfordre dig personligt og vokse personligt, så tag over på Alterna. Det er virkelig det fedeste, som jeg nogensinde har gjort, og som du også kan gøre.